Tom, ærligt, hvad siger du? Tom, lidt højere. Tom, en anden måde. Ærligt, kom nu, mand. Ja, ja, han har sig ikke. Jeg er vist dansk, end Josef gør. Dialekt. Lad os få et andet udtryk, mand. Ja, bro. Hvad siger Adam? Dialekt. Dialekt. Nej, altså. Tom, hvad betyder dialekt? Nej, det må jeg bare. Ordsprog, bro. Sprog. Bare sådan... Hvem snakker mærkeligt? Ja, hvem snakker mærkeligt? Kom med dialekt, bro. Tror du, vi er i skole eller noget? Ja, Chris, det må du altså tage dig af. Ej, det, nej, der er ikke enig. Der mener jeg jo, at en Aalborg-accent, den er helt sløj. Ja, men igen, det er jo bare fordom, jo. Det er jo, ja. Det er jo ligesom om, at når man kommer til København, så... Svenskerne er nærmest mere velkommen jyder, ja. Ja, det vil jeg så til gengæld gerne. Altså, det er rigtigt. De ser dem jo som familie, jo. Ja, præcis. Ja, det er rigtigt. Så jeg tror, at den eneste måde at blive integreret på, det er lige simpelthen ved at ændre vores accent. Ja, så jeg tror, det kunne være også over, at vi skal have over de næste par måneder overveje at gøre det. Ja, det kan være, at vi bare skal starte nu, faktisk. Ja, så, det tror jeg. Det kan være, at vi kan føle os lidt mere velkommen så ja. I truppen. Altså, de er virkelig dårlige til at tage imod jyder og fynboer ja. Generelt. Ja, ja. Hvorimod svenskere og nordmænd, de bliver taget imod med kyshånd. Ja. Ja. Det kan også være, fordi at der nærmest ikke er andet svensker i trænerteamet og nordmænd. Og... Ej, det, ja, det er selvfølgelig rigtigt. Så kusk, forstår jeg inte vad han säger ibland. Nej, kuskaren speciellt. Det må kunna vara för han kommer från Aalborg, men någon gång så må man sitta och tänk. Men sån var det som med Grönkär, någon gång så... Må de säga det 2-3 gånger, men så förstår man det gott. Men så på den danske dialekten så är det kusk, skulle jag vilja säga. Ja, jag håller med dig, Ant. Men vad med Josef, han har också en hel... Han har sin egen dialekt. Han har sin helt egen. Nej, ikke. Han opfinder også sin egen ord og sådan noget. Ja, ja. Han finder bare et muligt ord, så skal man sidde og gætte sig til, hvad det betyder. Ja. Danne, han siger også nogle mærkelige ting. Han får kortere alle ord. Ja. Står han og sidder og siger, at det er stand. Ja, hvad betyder stand? Ja, er det standard, flere, siger han har flere danske ord end... Ja, ja, han har måske ikke... Han taler mere vist dansk end Josef gør. Ja, det gør han. Det sværeste at forstå, det er slutte. Jeg er lutte, men det, men han snakker, ja, det er ikke sløjt. Man snakker vildt hurtigt, slap af, er du stresset eller hvad? Tom han mumler sådan, Tom, ærligt, hvad siger du? Tom, lidt højere. Tom, en anden måde, ærligt, kom nu, mand. Det er lige meget, man snakker engelsk. Så til sidst siger Tom, jeg går nu ærligt, mand. Tak lige med en anden, mand. Men håber, der kommer en mand, der kan forstå ham. Shit, Tom, den er helt gang, mand. Jeg elsker kaffe, mand. Sygt, man. Han er meget svær at forstå. Ja, virkelig, virkelig. Resten, hvis man ikke gider åbne munden, altså, så er det jo svært at forstå en. Ja. Det er også bare, men Tom, er typer, man ikke gider at forstå. Det er det, det er det. Men Tom er en rigtig flink, så... Det er ikke for... Det er synd. Det er lidt... Jeg er ondt af det, Tom. Til Tom, forstår du? Men det er Tom, ja. Det. Jeg vil ikke gøre dig ondt, Tom, men bro, kom nu. Sorry, Tom. Snak, så vi forstår dig. Sorry, Tom. Sorry, bro. Ja. Kampen sparkes i gang af Unibet.